Hej, det er Ubuntu, det dækker Farus 100. Jeg vil godt vise mit samlede fyrværkeri fra 2010-2011. Jeg får nok lidt mere, men det er ikke så meget. Der er et sortiment her fra Tjensen. Powerstar sortiment. Med 2 store raketter, 2 mellemraketter og 4 eller 3 små raketter. Så er der heksyl og cracking balls. Der er 16 af dem, og så er der, de hedder flash. Og 4 romolys og hotshots, og så er der vist ikke mere i den. Så er der i næste sortiment fra Hjem & Fix, så Night Star sortiment, tror jeg den hedder 2, eller sådan en, der er fontæne i. Og så er der sådan en, der skyder romolys, eller romolys skyder op. Den skyder 100 skud op. Så er der 24 raketter, og der er også kugleraketter i. Det kan jeg lige sammenligne med de her dværgraketter fra Hjem & Fix. De er lige så store som dem, så de må være gode nok. Altså jeg synes de der dværgraketter, de er rimelig gode. Og dem her, dem havde en af mine venner sidste år også. Så de er gode nok, tror jeg. Eller de skulle være gode, men jeg ved det sgu ikke rigtigt. Og så er der Night Star batteri med 7 skud i. Og så er der et lille batteri med 24 skud i, grønne og røde farver. Så er der romolys, 4 stykker af dem, og 2 vulkanfontæner, små vulkanfontæner. Og jeg havde også 2 stykker af de der med 100 skud, romolys skud. Så går vi videre til næste sortiment, Power Mix. Der er hotlines, der er cracking balls og fontæner. Der er 5 fontæner med, jeg har godt nok fik 2 af dem af. Og der er crackling, det er ligesom hotshots, de er bare større. Crackling, altså dem her, de her røggranater, som folk kalder dem, men de skyder bare ikke røg, og det er crackling i stedet for. Som jeg også sagde i min anden video. Og så er der stor hekse på fod. Så er det de her små kanonslag, der er 5 pakker, eller der er 3 pakker her med kanonslag i, og så er der 2 med heksyl i. Så er der nogle ground balloons der, og romolys, 4 stykker romolys. Så går vi videre til Night Star batteri med 77 skud i, og 434, tror jeg, gram krudt i. Det tror jeg, det er rimelig godt. Det er rimelig tungt, men jeg ved ikke bare ikke, om det er forholdet nede med vægten og det. Og så er der Tjekkiet raketter. Det har vi vist også i en anden video, jeg kan bare gå ind og se. Og så er der et batteri, jubilæumsbatteri fra T. Hansen, viftebatteri. Nej, fra T. Hansen, undskyld, fra Aalborg Fyrværkerifabrik. Det var min fejl. Jubilæumsbatteri med 50 skud i. Det tror jeg, det er rimelig godt til prisen. Jeg gik ind og så det på deres... Hvad fanden er det? Jeg gik ind og så det på... Jeg kan ikke huske, om jeg så det TV2, eller hvad fanden det nu var. Men det tror jeg, det er rimelig godt. Og så er det viftebatteri, dem kan jeg godt lide. Så har jeg købt 2 styk med fra Hjem & Fix. 20 styk cracking ball og 20 røggranater. Eller røgbomber. 2 af dem. Og så fra Hjem & Fix også. Der har jeg købt de der raket uden pind. 10 styks i hver kasse. Så kan du også få nogle med 6, der er større. Og dem har jeg købt 2 pakker af. Så har jeg købt 3 pakker heksyl med 50 i. Jeg skulle godt nok have haft de der heksyl, hvad fanden det hedder, i kassen, de gamle heksyl, men så fik jeg dem her i stedet for, fordi de ikke havde flere af de andre. Det er lidt nederen, men jeg håber de her de er lige så gode. Det tror jeg også. Jeg skulle bare bruge dem til at lave små kanonslag med, men de havde ikke flere. Så har jeg cracking balls. 3 pakker af dem, og så har jeg 8 pakker... Nej, fuck det. Så har jeg 8 pakker Thunder Kings, og Thunder Balls, og cracking balls til T-Hansen, det er de bedste. Det er godt nok ikke dem der med de små kugler i, så man kan ikke lave ens egen, men jeg tror måske, at man kan mase krudtet. Og så, ja, så tager de en stor. Men jeg plejer bare at tage en cracking ball her, åbne den, så er der det her inde i, og så tager alle kuglerne ud, og så proppe den i en cracking ball, og så tape rundt om. Med rigtig meget tape. Det har jeg faktisk gjort med en her om. Her.
Der er en Kraken Ball med tape i, hvor der er 4 stykker Kraken Ball i, og så er der sådan en eller sådan en kæde foran, hotline kæde. Så er der 8 pakker med Thunderball. Sådan nogle her. De er lidt bedre end dem fra T. Hansen. Men T. Hansen, de er også gode. Hvis man ikke kan købe fra Aalborg Fyrværkerifabrik, så vil jeg bare købe dem i T. Hansen. Det er fint nok til prisen. Men dem her, de er lidt bedre. Ja, fuck. De er lidt bedre end de andre, men ja. Altså, hvis man kan købe dem fra T. Hansen, så er det lige meget. Så er der dværgraketter. Sortiment med 12 stykker raket i 1,5 tommer, tror jeg. Der må jeg købe 2 af. 24 styks. Og det var mit fyrværkeri for 2010-2011. Jeg laver nogle videoer med nogle test og noget andet. Men ellers så kan I bare gå ind og se mine andre videoer. Jeg har lavet med kanonslag af det. Farvel og godt nytår.